Nu har jeg jo lige haft repræsentation af jeres spidskandidater, og nogen vil måske sige, at den nye spidskandidat Joachim B. Olsen er et mediestunt, i og med, at om han kan formulere sig politisk. Hvad har du at sige til det? Jeg synes faktisk, Joachim B. Olsen klarede den første dag med kæmpe interesse fra pressens side. Rigtig, rigtig flot. Han svarede godt for sig. Han kunne forklare de liberale budskaber, og han viste den ydmyghed, som man selvfølgelig også skal have, når man træder ind i en ny métier, som politik er for Joachim. For et halvt år siden støttede han den socialdemokratiske borgmester i Aarhus, og nu er han så i Liberal Alliance. Hvad tænker du om det? Op til kommunalvalget i Aarhus roste Joachim B. Olsen faktisk Nicolai Wammen for ikke at have sat skatten op i modsætning til så mange andre borgmestre. Og det er jo en god liberal mærkesag i hvert fald at holde skatten i ro eller helst sætte den endnu længere ned. Den anden ting er også, at hvis man bare tager få kilometer herfra hen til Frederiksberg Kommune, så vil man kunne møde rigtig mange socialdemokrater, der stemmer på en konservativ borgmester til kommunalvalget. Og jeg tror i virkeligheden, at rigtig mange danskere godt kan se, at der kan være forskel på landspolitik og kommunalpolitik. Det vigtige er, at Joachim står inden for Liberal Alliances principprogram, arbejdsprogram og vores fire mærkesager omkring mere vækst, mere effektiv offentlig sektor, mere personlig frihed og lavere skat. Og det gør Joachim, og jeg tror som en ekstra bonus, at Joachim faktisk kan få de liberale budskab ud til en større del af befolkningen, end vi kunne have gjort, hvis det var sådan 9 spidsvinklede liberale filosofiske ideologer. Altså det havde måske kunne give 9 promiller, men så var der ikke mange, der kom i Folketinget af den grund. Hvad er det så, Joachim kan? Joachim har jo vist, at hvis man sætter sig nogle høje mål, for at opnå dem, så skal man virkelig gøre en indsats. Man skal forberede sig ordentligt. Man skal have det der indre gnist, der gør, at man kan gøre noget stort. Det er jo også det, iværksætterne skal gøre, hvis det skal lykkes for dem at skabe egne virksomheder og skabe vækst i den private sektor. Og jeg tror, Joachim han er et forbillede for mange danskere, fordi han kan vise, at hvis man tager sig sammen, så kan man faktisk opnå meget mere, end man måske umiddelbart troede, man kunne. Når Joachim plejer at stå foran kamera, så er det normalt med journalister at spørge, om han er glad for at have vundet en medalje. Nu skal han stå og formulere sig med politiske emner. Hvordan tror du, han vil komme til at klare det? Jeg tror, det er en fordel, at Joachim er vant til at tale med journalister, vant til at være i tv og radio. Og jeg tror, han vil være rigtig god til at formulere de liberale budskaber i øvrigt i lighed med de øvrige spidskandidater. Tusind tak for det.